Ah. Jeg skal bare lige... Jeg har ikke bedt om det. Det gør det bare. Søren for helvede. Søren, det var perfekt. Det var perfekt timing, Søren. Godt, Emil. Mere ryg. Mere mave. Godt. Kom nu. Det er cardio. Så. Det er let. Så nemt. Lige præcis, hold det brysthøjt på vejen op. Trykke. Lige præcis. Du skal bare lave den. De er nemme. Det er nemt. Kom så. Sidste styk? Yeah. Færdig.
Nej, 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 jeg er aldrig færdig. Godt, Emil.